Og hvad er det, jeg sagde? Samlet til at se noget brunt, noget at springe i luften. Og lave en blitz. Det skaber en bag det hele. Nå, ja. Magnesium, det lyser rigtig stærkt. Så bare kaste en tændstik på. Nu vil jeg godt lige tage jeres... Nu skal I tage jeres briller på her, og så træde lige et skridt. Jeg skal ikke dø! Er der nogle gode briller med? Giv mig nogle briller. Giv mig nogle briller. Der er ikke nogen briller! Giv mig nogle briller for helvede. Kameraet skal være tæt på. Nej, så tror jeg nok, at din... Ja, det er lige meget. Det er fint nok. Sæt det på, sæt det på, sæt det på. Så det er bare... Nu har jeg også fået briller. Shibum! Ja, den var der. Jeg vil hænge noget på. Det er kakao egentlig. Ja. Nej, det gør det så ikke. Så putte det i med, du har kakaopulver. Ja, det har jeg heller aldrig set før. Ja, så hælder vi noget af det her på, og det skulle gerne gøre, at det sælger en til. Bente, hvad var det, vi puttede på sidst? Det var da ikke tændstik, vi... Nå, man kan også sige, at jeg har også en lunde med, hvis det var, men det kan vi ikke se. Kan vi så ikke lave sådan en krudt? Ja, der kommer et gå lidt væk. Ja, der kommer et voldsomt. Det var det der ild der, der var så cool. Det er... Vi tager chancen. Den lægger bare Røg. helt. Vi har lidt. Ja, vi har lidt. Nå, vi håber, at brændelarmen holder. Hop væk. Get out of there. Skal jeg sætte ind til det? Boom. Ske noget? Bare lige der. Ja, det er selv. Bare